Så optager jeg. Du skal ikke køre nu, altså. Nu er det bare lige for lige at række den til og så videre. Nu skal vi lige rundt her. What an amazing airplane. Skal vi lige ned og se Cessnaen foran der? Del. Perfekt. We are ready to take off. Vi prøver at se, hvad den siger til det, Borge. Ja, jeg er parat her. Fuck! Jeg nåede ikke engang at optage. Jo, jeg optog. Det var godt nok en hurtig tur. Ah. Tror du, det er på grund af vinden? Nu giver vi den et go hele vejen på. Nu gør vi sådan her. Jeg tror ikke, det kan blæse så meget. Men lige nu blæser det, kan jeg mærke. Blæser nu? Det blæser lidt mere nu, end det gjorde lige før. Før det var det rimelig vindstille. Jeg er spændt på at se, hvad jeg har fået med. Altså foreløbig var jeg kun optaget 1 minut og 45 sekunder. Ja. Det gør vi lige skal... Nu slukker jeg lige her. Take 2. Vi får ordre til at smide den lige ud i luften. Og synes man kan mærke vinden komme herom bagfra. Og det behøves bare at være egentlig bare sådan lige så stille. Sådan. Ikke sådan opad, men bare sådan lige ud. I sådan blød. Den trækker helt vildt til den ene side. Er det på grund af vinden, eller hvad? Der er røget Men det er da mærkeligt, at den er bare hele tiden rundt til den ene side, kan du se. Det rører over til højre. Har du prøvet at tjekke, om de der kører? Ja, det gør de. Det er lidt... Men kan jeg vide, om det er vindkælder? Det kan være, at vi lige skruer i en smøg for lige at være sikker på, at... Ja, nu vil vi lige se, om den stadigvæk kan køre. Ja, det må den jo næsten kunne. Altså, så højt var den jo. Det var ikke sådan, at den styrtede for 50 meters højde eller sådan noget. Nej. Sådan, hvis du prøver at holde den der, men det... Jeg synes bare ikke, der er selv. Det er bare sand derinde i. Tjek. Hvad hætter os? Cessnaen og flyve. Kameraet spændt fast. Jeg forstår ikke, det blæser noget. Nej, men det blæser alligevel lidt mere nu, end det gjorde før. Men spørgsmålet er derfor, at den eller... Nu kan du tage det, altså. Nu kan vingen, den ser også sådan, den ser sådan... Jeg ved ikke. Den ser fint ud.
rimelig godt fremdrift. Ja, jeg forstår det ikke. Prøv lige at prøve igen. Får du bare på det over nu? Jeg tror, det bliver ret slunget i vejen derovre. Tror du godt, du kan lave en... Det går sgu da fint, det her. Det er da rigtig godt, mand. Det ser fedt ud, når den flyver out med sunset der. Det kan du se når her bagefter. Også helt, vi kan skrue lidt ved den, ikke? Jo, jeg synes, det går fantastisk godt. Jeg har slet ikke regnet med, at du kunne flyve så godt, Kjell. Det vil jeg sige. We got him. En lille rulle der. Ja, så er det godt. Det så skal du helt sindssygt ud. Totalt krigsmaskine. Fuck, det var en fed optagelse, jeg lavede der. Det skal man selvfølgelig ikke sige. Kan du lægge an til landing? Eller det kan man måske ikke gøre. Hvor lang batteri er der? Det var for at se stille og roligt der. Hvor har du tænkt dig at lande henne?
fucking fantastisk det her. Det var da helt vildt. Det er sygt! Det er sygt, Paul! Det var kraftigt en god landing, du lavede, mand. First time landing. Ej, det var fantastisk landing. Det var jomfrurejsen. Det var jomfrurejsen. Det var jomfrurejsen. Ja, det er sindssygt, det var godt. Det var kraftigt, vi godt fik den op. Det var godt, vi fik den op. Vi kan lige ryge. Take 3. Hvad er det den, der sagde? Bip? Ja. Okay. Hælerådstjek. Skal vi prøve? Så er det her igen. Og så starter jeg lige med knald på her. Der er meget vind nu. Hvad vej gjorde vi sidst? Den her vej, ikke også? Jo. Det skal bare, at vi venter lige. Ja. Nej, var det ikke den vej? Ja, den her vej, ikke også? Ja. Ja. Det var altså ikke med vilje, at den gjorde det der op sådan der bagved. Fuck! Hvad fanden skete der der? Hvad er chancen for det? Ej! Hvad fanden kunne du ramme den pillekilder? Det var sgu da helt vanvittigt det der. Ej. What are the odds, mand? Ej. Fuck. Det er helt vanvittigt det der. Ej, det var faktisk rigtig sindssygt. Du ramte lige med snuden. Det var ikke engang... Det er lige før, jeg tror, det måske var heldigt, den ramte med snuden. Altså, at det ikke var vingen, der brækkede. Altså, den er ikke noget værd, den her. Jo, et skrov har vi. Hvad fanden? Kunne du ramme den? Jeg ved det ikke på det. Jeg må sige, jeg er selv lidt overrasket over det. Jeg håber kraftigt, den der filmet med. Jeg hørte bare det, og jeg stod bare og kiggede det her, og så pludselig så var drink. Så hvad fanden var det? Du må lige finde det der... Træt man efter en aften på Kløvermarken.